findes ingen statistikker om førstegangsvælgere fra Folketingsvalget 2015. Det findes der derimod fra kommunalvalget i 2013 og Europaparlamentsvalget i 2014. De manglende tal og statistikker betyder, at der i det danske samfund er manglende fokus på førstegangsvælgerne. Vi har talt med førstegangsvælgeren Maja Top fra Nordfyns Gymnasium. Grunden til at stemme, det er jo fordi, at jeg er lige fyldt 18, så jeg synes, det er vigtigt, og nu hvor jeg har muligheden for at kunne stemme, så det var vigtigt at gøre det. Vi har også talt med Andreas Ples, der sidder i Svendborg Kommunes børn- og ungeudvalg. Andreas er 21 år gammel og stillede op for De Konservative til regionalvalget som 19-årig. Vi spurgte ham om hans holdning til manglende fokus på førstegangsvælgerne. I forbindelse med den sidste kommunalvalg, vi havde nu her i 13, synes jeg egentlig generelt, at der var en større fokus på det, end der måske har været tidligere. Og det samme føler jeg egentlig også, at vi havde i forbindelse med vores folketingsvalg her nyligt. Det er jo, at der kommer generelt en større fokus på førstegangsvælgere, fordi man kan sige, at deres stemme tæller jo lige så meget som alle andre stemmer. I værste tilfælde kan den manglende fokus betyde, at førstegangsvælgerne bliver til sofavælgere. Sådan er det blandt andet gået for Stefan. Grunden til var nok, at jeg ikke følte mig nok informeret, og at jeg ikke havde nok viden om det. Jeg vidste ikke, hvad der ville sådan, røre mig af de valg, som politikerne tog, så jeg følte mig ikke sådan. Ligesom, jeg følte ikke, at det var nødvendigt, at jeg satte min stemme. Vi har spurgt Maja og Stefan, om de har tænkt sig at stemme ved næste folketingsvalg. For mig til at stemme til næste folketingsvalg er, at hvis vi fik mere indflydelse, os unge, for eksempel ved nogle nye repræsentanter, som repræsenterer de unge, sådan så vi ligesom fik vores del hørt. Ja, selvfølgelig har jeg tænkt mig at stemme til næste valg. Jeg synes, det er vigtigt, at nu hvor vi har muligheden for at stemme, så er det vigtigt at deltage. Det er vigtigt at deltage i vores demokrati.